Goddag alle sammen derude. I dag er det præcis 3 måneder siden, at vi skulle stemme til Europaparlamentsvalget. Og jeg var så heldig at få lov til at stille op til Europaparlamentsvalget for det konservative Folkeparti. Og jeg endte med at få 2.692 personlige stemmer. Helt vildt, og tusind tak for det. Det der med at være ung kandidat, det er noget helt særligt. Fordi man kan få nogle ret vilde kommentarer med på særligt Facebook, når man laver nogle annoncer eller præsenterer sine mærkesager. Så for at fejre de 3 måneder, der er gået, så synes jeg, vi skal tage et kig tilbage i tiden og se på nogle af de kommentarer, jeg har fået. Og den første Facebook-annonce, vi skal kigge på, det er min kampagne om et ansvar for den næste generation, hvor jeg skriver, at jeg ønsker alle mennesker de bedste muligheder i fremtiden. Og det gør jeg altså. Så lad os lige se, hvad folk skriver til det. Den første kommentar her, der står: ha, din skøre klovn. Med alt det, du vil gøre for andre, så er det da helt forkert parti, du opsøger. Konservative er bundrådne rotter, som aldrig nogensinde vil gøre noget for samfundet. Det parti er fyldt med svindlere, skattesnydere og folk, der er fuldstændig blottet for moral. Okay. Den næste kommentar, der står her: endnu en ussel levebrødssocialist, som vil ned og sidde og fede den i Mickey Mouse-parlamentet for skatteydernes penge. Altså man skal tro, det var Morten Messerschmidt, der har skrevet i kommentaren her. Og så er der jo hele aspektet omkring min alder, som folk også lige kommenterer på. Og det er jo fair nok, jeg er 24 år gammel, og ser, hvad de skriver. De skriver: nej tak, ikke flere børn i dansk politik. Det burde ikke kunne lade sig gøre at være i dansk politik, hvis ikke man har mindst 5 års erhvervserfaring og er mindst 30 år. Det vil sige, at der er faktisk stor opbakning til i kommentarfeltet. Lille ven, kommer du ind i EU, vil de bare være en lille fnuk, som ingen regner for noget. De vil blive en nikkedukke, som de andre danske politikere. Tag du dig et job, når du bliver voksen, kan du magte. Du kan magte, så vil du føle dig mere stolt. Okay. Alt hvad I politikere kommer med er baseret på frygt, på kriser I selv har skabt, og som I nu mener selv at have løsning. Ved at så frygt i befolkningen, kan I høste flere stemmer. Flere stemmer er lige med større magt til jer. Større magt til jer er lige med flere penge til de store industrier og magthavere, der tjener kassen på, at I planter frygt. Frygt er den letteste måde at styre folk på. Verdens ældste knib. I tjener derfor ikke folket, men kun dem, der lever af kriserne i verden. Det er fair nok. Den bedste måde at hjælpe kommende generationer på er ved, at Danmark snarest kommer ud af pampervældet EU, så de ikke har denne klods om benet at kæmpe imod. Det er mere end rigeligt, at de skal kæmpe mod vores nationale politikere om den smule frihed, der er tilbage. Du vil ikke hjælpe med en skid ud over at fylde din egen konto på borgernes bekostning, og derved er du reelt akkurat som alle andre politikere. Så står der noget, find dig et job i stedet. Okay, tak. Du er nok mere egnet til et job som flaskedreng. Ja, det er der jo nogen på venstrefløjen, der vil mene. Og mens jeg lige sidder og redigerer videoen til TikTok her, så er der simpelthen en kommentar, jeg lige fandt, der er alt for god take at inkludere i den første video. Og der står: den er god nok, man behøver ikke være tør bag ørerne for at være socialdemokratisk politiker. Hvis du kan få værne til at rime på ingen hjerne, så er du lige til EU. Du skal kun være klar over, hvordan du rager din fede løn til dig. Alt andet betyder ikke en jugende fis for de 14 medlemmer, Danmark har taget at sidde og glo i EU-parlamentet, der udgøres af 705 medlemmer. Vi er de dumme dænen. Ja, værne, ingen hjerne. Det er kreativt. Okay, her har I det. Det var simpelthen den første episode, hvor vi kigger på Facebook-kommentarer fra Europaparlamentsvalget. Og det her, det er altså nogle kommentarer, man kan få, når man skriver i en Facebook-annonce, at man ønsker alle mennesker de bedste muligheder i fremtiden. Så kunne I tænke jer, at jeg laver en part 2, eller kigger på nogle af de andre Facebook-annoncer, så vil det også være mig en stor fornøjelse. Kan I have det rigtig godt derude.